YouTube, undskyld. Ja, lige før så Fraps, det holdt op med at fungere, så crashede mit Fraps og mit Minecraft. Så vi får bygget lidt. Ja. Vi ved ikke, om det er bedre, men vi har i hvert fald bygget lidt. En krig! Jeg bygger mig lidt svært. Okay, jeg går ud for... Jeg sætter lige waypoint. Eller først så hakker jeg lige noget kul, så vi kan få noget lys i vores hus. Jeg har 19 kul. Så jeg tager lige over til den mine, du gravede i næsten. Der er jeg tæt på. Okay, jeg laver lige nogle fakler. Det er det, jeg skulle lave. Nå, men jeg tager noget mere kul. Og jeg laver en dør. Det gør det bare. Ja, det gør jeg. Eller, hvordan skal vi? Skal vi ikke hellere lave sådan en der, man kan åbne nedefra i stedet for? En dør virker da ikke så godt til vores hus. Hvad mener du? Ligesom man bruger nogle gange til fælder. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Dem der man kan åbne, og så kan man hoppe ned, i stedet for det er siden. Man går ned, men nede. Så nogle døre, der åbner til nede, i stedet for oppe. Det man skal bruge træ til. Så jeg kan ikke huske. Jeg bygger det, okay? Ja. Nu skal jeg se. Ikke sådan der. Nå, jeg er nødt. Sømmeren, den er lidt dårlig nogle gange. Ja, jeg lægger den, når jeg hakker noget. Så bliver det ved med at være der i et par sekunder. Det gør det også mig. Nå. Det er ikke sådan en dør. Jeg sagde, jeg har bygget døren. Det er en fin dør. Okay, nu går jeg ud og udforsker. Du kan lige få mit kul. Det er sådan nogle der lem, jeg mente. Nå, lem. Ja, det er det, vi skulle have som dør. Jeg har ikke... Nu går jeg ud og udforsker. Ja. Jeg bliver ved vores hus. Undskyld, vi snyder. Det er fordi, der er ikke nogen fyr i Miles omkreds. Så vi snyder lidt med nogle kager. Vi gør sådan her, vi spawner... Det er 4 kager. 2 kager. Ja, så får vi 2 hver. Nej, jeg gør sådan her. Det er ikke fordi vi gider snyde. Det synes jeg er nederen. Vi vil bare gerne vide, når det hedder. Ja, så vi shooter ihjel. Ja. Aha. Jeg går ud. Det gør det bare, imens har jeg en idé, hvad vi kan bygge til næste gang, vi laver kager. Oh my copyright. Jeg prøver, man kan finde nogle grotter. Det gør der bare. Jeg laver stadig videre bukser. Åh, der er rundt. Nå, så gik tiden. Ej, vi lige starter, så gider jeg ikke. Okay, vi giver den hvor mange minutter? 10 minutter fra nu af. Og der kommer senere, eller i morgen kommer der sådan en video med Counter-Strike. Kun ham, ikke mig. Måske ham, måske dig. Ja, måske. Hvis jeg er med på filmen. Jeg laver lige nogle borer. Hvis det er mit, skal der være et bord. I hvert fald. Der kommer også småt videoer op, hvordan man bare om mods. Der kan jeg ikke være med. Jeg kommer ikke til at være med på alle hans videoer.
Og det der lille hul, det er en skraldespand til, når vi får lava. Det kan ikke se din skærm. Nej, men jeg sagde det også bare til dig. Når vi har 2 metal nu. Nu skal der lige... der er jern her. Min bord er tættest på mig, eller min seng, som der er yderst. Okay? Ja. Godt. Den mine, der går langt. Der er en zombie. Dammit, jeg har ikke noget træ. Hvad skal du bruge træ til? Eller en crafting table. Når jeg har brugt alt mit træ. Jeg skal jo lave fakler. Til når vi skal ned i skrotter. Shit, jeg bliver angrebet af 2 zombier. Jeg kan altså bare... Der er noget galt med mig. Jeg er nødt til at holde inden for at kunne tage ting ned. Jeg har fundet en zombie spawner. Godt. Jeg sætter lige waypoint ved den. Det er godt, du har mig, så jeg har waypoint. Det er noget, der hedder Raymond med. Ej, det Er det okay, jeg også lige går ind og snyder lidt? Jeg skal lige hente noget. Hvad er det? Jeg skal lige hente noget lava, i stedet hvis vi selv henter det, som vi har en skraldespand. Jeg har masser af ting, der skal brændes. Zombie spawner. Er det okay? Ja. Okay. Og jeg fik en enchanted bog. Okay. Hvad skal jeg? Sådan der. Enden i stedet for enden. Jeg glæder mig til, når vi får enderkister. Så kan jeg gemme de ting, vi skal bruge. Eller jeg kan bruge, og du ikke må få. Så brænder jeg lige jorden. Det der. Det der. Undskyld, I ikke kan se noget. Jeg går også op lige om lidt. Stentrapper kan vi godt bruge til senere. Ellers skal vi bruge mange ting. Så sætter jeg lige kullet derind. Så der. Og ja. Og jeg går ned i en mine. Eller jeg går lige ned i en hule. Og hakker lidt sten og sådan. Når du endelig finder mig, så får du halvdelen af faklerne. Okay. Den her mine går godt meget langt ned. Der er en zombie. En zombie. Jeg har fundet lava. Hvis jeg har en spand. Kan du TP mig til dig? Nej. Nej, vi skal ikke snyde mere. Så finder vi aldrig tilbage igen til jer. Hvorfor det? Jeg ved ikke, hvor langt væk jeg går ned. Hvor langt væk jeg er gået væk. Nej. Nå, jeg tager lige noget vand i min spand. Undskyld, jeg snyder. Jeg skal bare lige op. Det finder jeg aldrig op. Så jeg kan ikke selv finde hjem. Jeg tror, det er den her vej. Han er nødt til at snyde for at finde hjem. Lad os bare se det sådan. Men jeg synes, hvor langt hjem der er.
kan godt være lidt tjerne på. Se, gør det. Jeg bader. Jeg har brug for mad meget. Jeg har kun 3 kyllingelov nu. Det er huset. Nå, skal du hente en af faklerne? Her. Øj, jeg vil være gået ud og lave en. Jeg har en idé. I stedet for det, så laver vi en lem. Du må ikke smide spanden derned. Jeg har 2 spande. Jeg har en. Jeg har brød og så. Jeg har en med vand. Jeg har en idé. Jeg laver lige sådan noget her. Jeg laver et badekar til os. Så er det? Et badekar. Så kom noget træ. Nej, det har du ikke. Nej, jeg brugte det på en pinde, som jeg lige Det er pinden, jeg skal bruge. Ja, den brugte jeg så på fakler. Okay. Jeg tager over til en flod, som jeg lige kan få noget mere vand i den her spand. Ellers skal jeg godt finde hjem derfra. Kan du lide mit skin? En Herobrine Hunter. Au, au! Hvad har jeg gjort dig? Jeg skal lige kigge til far. Ja. Den her far, den er nok ikke så hurtig. Nej, den laver alligevel ikke engang mad. Den laver bare det græskar. Den kan lave brød. Nej, den laver græskar. Det var en græskar. Jeg gjorde det med. Ikke dem, jeg har plantet. Har du også plantet nogen? Ja. Hvor? Lige herovre. Jeg lavede dem helt til venstre. Her, et andet sted end derovre, hvor din. Det er sådan noget, hvor der er en rød blomst op på en top. En jordblok. Det er sådan ret tæt på hus. Hvor må du henne? Kan du TP mig til dig, så jeg kan se, hvor det er? Ja, jeg kigger op ad mine. Jeg er næste intet mad. Lad mig lige tage over til vores hus og spise. Det er den. Jeg mister liv på grund af min sult. Nå, lige meget. Huset derom. Skynd mig. Jeg er intet mad. Hvor langsomt. Jeg kan ikke løbe. Ej, vi kan lige så godt lige vente 2 minutter mere. Det var min ene. Og det var næsten min anden. Jeg laver lige nogle svær. Jeg har ikke noget træ. Jeg hugger træ, du. Ja. Yeah. Okay, du hugger bare ting. Jeg ordner med vores hus. Nu som der. Jeg tager mig lidt bad. Okay. Skelet. Har brand i solen. Du kan ikke brænde i vand. Bam, baby. Vi har en kæmpe sump. Vi har en sump og en... Nej, jeg gider ikke det.
Vi har en almindelig skov. Altså almindelig skovbarium. Så har vi en sump. Og vi har en extreme hills. Og så har vi en jungle. En jungle. Hey, kan jeg hente en enderkiste? Hvad? Kan jeg hente en enderkiste? Nej. Okay. Så kan vi lige holde vores mest dyrebare ting der. Okay. Jeg tager mig lige et bad. Og det er der bad til 2. Oh ja. Jeg drukner i mit eget badekar. Ja. Selv gør sådan her. Men hvorfor vil du gerne drukne? Det er sejt. At drukne i sit eget badekar. Bare hop ned igen og drukne, hvis du gaden gider. Nå, det gider du ikke. Hvis vi skulle have et kæledyr. Må jeg hente et? Nej, jeg kan lave et. Hvordan? Hvad laver du for et kæledyr? Hvad spawner du for et kæledyr? En witch. En heks? Ja. De slår os ihjel. Så kom lige ned i huset. Au! Hvad? Jeg var giftet! Jeg kommer ikke ned i huset. Jeg dræber lige. Jeg tror kun, nogen gør mig noget, hvis jeg slår den. Jeg har sikkert det løbet. Dø, witch! Aldrig lave en witch som kæledyr. Har du forstået det? Ja. Lav en kat. Den droppede en insta-hele. Hvorfor tager du det af? Hvorfor går du ind på snyd, når jeg ikke må? Det sned ikke. Vi skal bare have et kæledyr. Okay, skal vi have en lille kat? Ja! Okay. Må jeg hente enderkiste? Nej. Du har lige sagt ja. Fint, så kun én. Ja, så... Men man kan alligevel ikke se sine ting. Hvis jeg går ind på den, så kan jeg ikke se dine ting. Så vi heller ikke mere. Nej. Enderkiste. Nej, kom her, den dumme ocelot. Nej, den løber fra mig. Ocelot, kom her. Ocelot. Jeg skal have noget mere jord. Så gør jeg sådan, at den ikke kan hoppe ud, medmindre det er døren. Ocelot ikke fisk. Jeg sætter lige enderkisten. Hvordan får jeg den nogle kat? Sådan der. Jeg skal have noget mere jord. Hvordan gammel synes man får en ocelot som kat? Jeg tror, man skulle give dem fisk. Ja, men nu giver den så fisk, men det sker ikke. Hvorfor tager vi så ikke en ulv som kæledyr? Den skal man give kødben. Okay, så tager vi sådan en sted. Ja. Jeg kan også bedre lide hunden. Jeg har en privat vej til at komme ud. Privat? Ja. Hey. Okay, spawn wolf. Skal vi have en boner? Filmer du stadig? Ja. Undskyld, vi snyder så meget. Okay, jeg må hellere stoppe nu. Vi ses, YouTube. Hej hej. Skal vi sige hej? Hej.